Anders! Nu er det der, man kan meget vente der. Så kommer det. Jamen Hugge, du er jo lige blevet 30 år. Hvordan synes du selv, det går? Jeg synes, det går fint, selvom det efter jeg blev 25, jeg synes, jeg går ned i bakke lige siden. Men jeg havde en god dag. Så. Okay. Og det er ikke nogen betydning for spillet, at du er ved at være oppe i alderen? Du kan stadigvæk følge med? Nej, jeg synes godt, jeg kan mærke på hurtigheden, at det ikke er så, hvad den har været. Og at de unge spillere, de begynder at løbe fra en. Ja, okay. Hvad er det så, er det din skyld, at I vandt her sidst, fordi du har fødselsdag nu? Nej. Eller er det holdets fortjeneste? Nej, jeg synes, det er holdets fortjeneste. Vi fik jo kun en kvarter, men jeg synes, at det er holdets fortjeneste, det plejer det altid at være. Er dine spillere så altid så stylet, når de kommer til træning? Mange af dem, de går i hvert fald meget ud af sig selv, og mange af dem, de tror, de er stylet, men i de fleste eksempler, så er det jo en sørgelig forsamling at kigge og høre på, men ja, Mads Isaksen, han bruger i hvert fald rigtig meget tid derinde. Okay. Hans hår, det sidder snor lige hver eneste gang. Så det er ham, der bruger mest tid foran spejlet? Ja, uden at vide, hvad han laver derhjemme, men jeg kan i hvert fald se, det er ham, der går mest op i håret. Ja. Det sidder, som det nu engang skal. Okay. Jamen, din træner, han synes jo, at du er den, der bruger mest tid foran spejlet før en kamp. Hvad synes du selv om det? Det er det mest sindssyge, jeg har hørt. Du er slet ikke enig. Du kan slet ikke genkende til det? Hvor lang tid vil du sige, du bruger? 1 minut? Ja, den værste, det er helt klart Thomas Gormsen her på holdet. Ja, okay. Han bruger gerne et kvarter til 20 minutter. Okay, så er der lige forskel alligevel. Ja, det er den værste her. Godt, tak for det. Ja.